Okay, vi er gået i gang med en video om, hvordan man overvåger det danske luftrum. Og vi har fundet ud af, at vi har et lille problem. Alle lande overvåger deres luftrum, og det gør vi også i Danmark, hvor vi har tre radarer, som døgnet rundt holder øje med fly og luftobjekter på himlen over os. Men der er bare det problem, at lige her ved Færøerne, der er der lidt af et hul. Radarerne kan simpelthen ikke dække området. Og lige netop det her område er ret afgørende. Færøerne ligger nemlig strategisk vigtigt, som en slags dør ind til resten af Europa. Og det gør det altså muligt for potentielle fjender at flyve ind, helt uden at blive opdaget. Men sådan har det ikke altid været. Under den kolde krig drev det danske forsvar en NATO-radarstation tæt på Thorshavn, men den radar blev så nedlagt i 2007. Men der er også godt nyt, for den her dør, den bliver så lukket igen. Danmark og Færøerne underskrev nemlig sidste sommer en aftale om, at radaren skal tilbage på Færøerne. Radaren skal øge overvågningen af ikke mindst russerne.